Jesper, Ja. du er nu min bror i islam. Du vælger at blive muslim i dag. Alhamdulillah. Ja. Du skal bare ytre det, som vi kalder shahada. Ja. Det er de 2 trosbekendelser. Mm. Du skal sige efter mig. Vi starter først på arabisk, og så tager vi den på dansk bagefter. Ja. Hvis du gentager. Ashhadu Ashhadu an la an la ilaha ilaha illallah. illallah Wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Allahu Akbar. Så nu siger vi det på dansk. Ja. Jeg bevidner, Jeg bevidner, at der kun findes én Gud, og det er Allah. der kun findes en Gud, og det er Allah. Og Muhammad er hans sidste sendebud. Og Mohammed er det sidste sendebud. Alhamdulillah. Tillykke, tillykke. MashaAllah. Du er nu blevet muslim, og så brødrene kommer og hilser på dig her. Jesper, sådan. Velkommen til. Tak.